Det var, at selve det højeste gear, du ved, hvis man skal køre en spurt, det der er ikke... Og prøv at høre. Det er derfor, hvis du ikke vinder i dag, så er det derfor. Nej, der mangler det lige. Det er når man har, prøv at høre, hvis man har lår til det, ikke? Det kender du. Har man lår til at træde i lortet, ikke? Nej, det skal jeg skifte. Hvad er det for noget plastik, der er på der bag? Ja, det var dejligt at høre sådan. Han står derude og venter på jer. Og der er allerede. Ja, det gør han allerede. Han er ude og stille forskellige ting op. Det er jo dejligt, at I kunne komme hver dag med os, og vi skal køre igennem, indtil vi er færdige til klokken 2 cirka. Plus minus. Og der kommer der regn, ikke? Så er det sådan, at Riis han har sørget for, at alle er mødt ind. Og vi er sådan lidt ulige hold her, eller antal, så det er svært at lave hold. Men altså, det går jo ud på, at vi kører i hvad er det, 3 eller 4 hold? Ja, 4 hold, det vil Kim gerne have, så vi gør det. 4 hold, og det er sådan, at vi følges ad meget af vejen, og der er det stærkeste selvfølgelig bare trækker det, ikke også? Og så er der nogle små opgaver derude, som det plejer, og der er også nogle gevinster. Men vi venter lidt, vi starter med gevinst, men vi venter lidt med, til vi kommer derud af. Sådan, det var sådan set mest for fælles skyld. Men han er ikke her i dag, så ingen gevinster før I Bordrup. Men det går ud på, det er jo, at man skal holde sammen, man skal hjælpe hinanden. Og det er sådan, at jeg har kigget på, hvem der er en subjektiv vurdering af jeres formkurve. Den har set ridset op, i hvert fald de første 4. Så de siger det, de første 4. Og så er du smed ikke med der. Og der er ingen, der siger, altså nu har jeg haft smed i telefon i løbet af ugen, og han har beklaget sin form, og hvor meget han har trænet og sådan noget. Så smed, han har ikke sige det. Så nu vil jeg godt bede Hønne om at tage nummer. Det er heller ikke hans der oppe i toppen. Skriv det. Har du fået kav? Ja. Man skulle da lige det at sige. Det vil jeg godt nok have taget sammen. Der var du nækker der med sammen. Jeg tænker, han tager mig deroppe. Jeg kan nu have været udsygt med 3 gange, hvor jeg røg. Hønne, hvornår? Nummer 1. Nummer 1, selvfølgelig. Sådan, ja. Og jeg får lige nummeret igen. Det er taktik. Hvad siger du? 0,9. 3 til Dr. Bøtger. Ja. Og Claus, du tager en. Du er egentlig den, der er høj. Størst sige det. Nej, det er godt. 4. Nummer 4, så giver det sig selv med den sidste. Hey, Ris. og det er så enden. Og det går ikke rigtig på igen. Ja, det går. Forfra. Jeg er simpelthen ikke til at bruge huller ham det. Det er så trækkræfterne, og det er virkelig dem, I skal lytte til, og det er dem, der er det rådgivende organ undervejs. De næste, der står i kategorien, det er så den mellemvaren, den bløde mellemvare, ikke? Og det er så Kurt og Smede, Kaufer, Lars Henry og Per. I den forbindelse skal lige hilse, at Lars Henry og Per, de udgør et hold til sammen. Altså en person. Ja, for at blive lige så gode som de andre. Ja, det er bare for, at kan komme op på niveau. Så nu vælger du bare lige en her, for så kommer du på et hold, jo, ikke? Og hvor har vi Kaufer? Det er mere teknisk. Ja. Curdy, Van Gogh. Kaufer, han er på 3. Kaufer, han er 3. Ja. I midten, du. Jeg står i midten på den der. Velkommen ombord, Kaufer. Tusind tak, Bøtger. Det er jeg stadig glad for, at jeg har fået en kaptajn. Gammel nok. Og jeg får lige numrene igen. Det er lige under Kaufer. For satan. Og ikke det der. Det er gammel nok. Den kan jo genkendes. Per, du fik også en før. Ja, nu skal Jeg er også sammen med Lars Henry, så jeg er også en toer. Du er også 2. Ja. Kurt, du fik også en før. Det er netter. Det er der. Og Sved har så ikke fået en, så han bliver nummer 1.
Nummer 4. Nummer 4. Så det er jo, ja, det skal Vi man får gøre. sagen. Det var noget af en hold, jeg startede op der. Ja, men der skal jo ikke være. Uretfærdigt skal det ved. Du kunne have kørt det i år. Så efter den bløde mellemvare, der kommer det så til de her... Og hvem er så slået? Hvem er så slået sammen til en person dernede? Trænen intens. Og For 6 år siden. og jeg vil sige, der ved jeg ikke noget om dig, Kim, fordi der ved jeg ikke, om du er i topform. Han er i topform. Ja. Så Ries, du får lov at vælge her nu. Et hold, du skal være med på. Ja, hvad skal jeg være med på? Jeg skal ikke noget at kigge over tavlen. Du får lov at vælge et hold, du skal være med på. Og jeg vil lige sige, at Kim og mig er sammen. Det er faktisk godt. Ja, så er det spændende, om vi kan finde vej sammen. Det kan være, at jeg har. Hvad siger mig? Nummer 4. Nej, det er så nok, du fik dig i 4. Morgen også 4. Jeg skal komme med 3. Og Morgen med 3. Det er afgørende for turen. Claus, der er smidt rundt i armen af skubben. Nu er hele hold, jeg vil have mig på.
troede, den var gået af programmet, og var ikke mere moderne. Hele vejen rundt. Hvordan kan det være, du kommer lige her på din Jamen, jeg er ude og cykle med de andre nede på parken, og jeg skal bare hjem kl. 12. Nå, okay. Jeg skal bruge 4 timer ude i Dortmund nu her fra kl. 12.30 af indtil kl. 16.30. Alle, de har fået kropscykel. Den eneste, der ikke har fået, det er mig. 11.02. Du arbejder for for mig. Du har heller ikke tid til at træne. Nej, jeg får fandme ikke lov. Hold og tidsplan. Crosser, det er jo heller ikke rigtig cykler. Det er jo dem, der ikke er rigtig kan træde og skal sådan noget. Det er dem, der ikke kan træne ordentligt i børnene. Ja, det er du med. Ah, den er fin, den der. Det er jo direkte, det er jo vigtigt at kigge ud. Det er jo død vigtigt. Det kan godt være, at du ikke er i god form lige pt. Ris, men du er god til at tovtrække, tror jeg. Bare læg vægten i. Nu er det sådan, at spillet er to. Nej, det gør Ja, tak. Og så er det sådan, at I bestemmer jo selv med jeres samvittighed, om I er 3 eller 4. Vinder! Man må ikke lave knude på toget og alt det der. Man må bide, og man må gøre alt det andet der. Når man har trukket modstander hen forbi den der kævle, så har man vundet. Er vi klar? Er vi klar? Nej, vent lige, nej, vi ikke. Ej, Kaufer. Han har lige stået og sagt. Hey, hvad sker der dernede? Er vi klar? Ja. Nu! Er I klar dernede? Ja. Vi skal... Er ro på? Og vi er klar? Ja. Go! Yes! 4 mand, det er bare unfair, det er jo længere væk. I får lige et par minutter, så er det træerne mod træerne.